5,5 millioner unge under 25 år er arbejdsløse i Europa lige nu. Det er næsten 23% af arbejdsstyrken, og nogle steder, som for eksempel Spanien og Grækenland, er situationen endnu værre. Her er ungdomsarbejdsløsheden på over 50%. Men der findes løsninger. En af dem er ungdomsgarantien. EU-kommissionen betegner ungdomsgarantiordningen, der er rettet mod unge under 25, som en af de bedste metoder til at få bugt med arbejdsløsheden. Kommissionen har derfor bedt alle EU-landene om at indføre sådanne ordninger. Med ungdomsgarantier er der ingen, der lades i stikken. Hvert enkelt land sikrer, at alle unge europæere tilbydes et arbejde, en elevplads eller et praktikophold eller anden yderligere uddannelse, senest 4 måneder efter, at de forlader skolen eller bliver arbejdsløse. Nogle lande, som for eksempel Finland og Østrig, gør allerede dette, og det virker. Garantien kan variere i udformning fra land til land. Der er ingen bestemt model, som passer perfekt til alle. Det er resultatet, der tæller. At intet ungt menneske efterlades alene uden støtte eller chancen for at finde et godt arbejde. EU forsøger at hjælpe landene med at få ordningerne op at køre. Du kan også hjælpe ved at tale om og støtte ungdomsgarantierne i dit land.